Hej og velkommen til den magiske julekalender. Vi starter ugen her med endnu et kort, som jeg har trukket. Et kort, som matcher nogle af de muligheder, som energien i dag kommer med. Og den bevidsthed, som hører med til dagens kort, hedder Valkyria. Og hendes billede, det kommer frem her. Det her billede, det er de her stærke, blålilla farver, som symboliserer en intention, en kraft til det at handle, til det at brænde igennem, og også til det at mærke visheden i dig selv. Få en fornemmelse af det her med at være på linje med dig selv, kunne tage en beslutning og så mærke, at den stemmer ind og stemmer overens med hele dit væsen, og handle ud fra den ved at vælge ligesom at træde ind i eksistensen af det valg, som du bærer ind. Det åbner til en styrke, og man kan sige en intention, som er båret ind igen med en dybere visdom. Så det her med at stå på linje med os selv handler om at kunne mærke, at det hele er med, og også bære sjælens visdom ind i vores handlinger. Det åbner også til en støtte omkring det at få kontakt til den her dybe udholdenhed i dig selv som menneske, ved at få dybere kontakt til sjælens dedikation. Og så bidrager Valkyria med sådan en ny tids mulighed, for det er at transformere kamptilstande til kraft og dedikation. Så det her med at finde et nyt ord, en ny mulighed, for det er at være i din kraft og styrke, uden at skulle trække sværet. Så det svær, du trækker, ligesom bliver et fredssvær, et visdomssvær, et viljensvær, som ikke kan diskuteres med, men som heller ikke går i kamp. Så det handler om at finde den tryghed i dig selv, som kommer af det at være på linje, være i overensstemmelse, og bruge din kraft og styrke fra det rigtige sted. Kortet har en kanalisering med, som jeg læser for dig nu. Og imens jeg læser, så tager imod både ordene, men også den energi, som ordene åbner til, den støtte, som Valkyria kommer med i dag. Og Valkyria siger: stemmen i mig ligner stemmen i dig. Vi bærer alle en sandhedens stemme. En stemme, som både vil og tør. En stemme, som ingen kan tæmme. Vær din stemme. Er din stemme. Åben kraftens kildevæld. Når intet passer og intet stemmer, finder du kraften i dig selv. Bæres ilden i sandhedens navn, åbner den indgangen til hver en favn. Genkender ordet i sandhedens røst, skrøbeligheden kalder på trøst. Der hvor vi ved, men intet vil våge, erkendelsens lys viser sandhedens love. Ret er vrang. Vrang er en vej. Vi åbner til i styrken. Jeg er med dig. Modet er og har altid været for dem, der kæmper igennem besværet. Alting, der tænder, alting, der vender, skæres igennem med kærlighedssværet. Og kortets henvisning lyder sådan her: i kampen kan sværet stå der bi, men inde fra smerten skabes kamp i verden. Kun stemmen fra hjertet vil sætte dig fri. Og kortets bekræftelse: at kæmpe har været min gamle metode. Nu er jeg i nærvær i både krop og hoved. Mærker min tilstand. Alt er på linje. Der smider jeg behovet for at bære min brynje. Og kortets nøgleord er:
hjertets og sjælens dedikation, indre styrke, sårbarhed, mod, vilje, intention, dybde, balance, fred og intention. Lige så stille slipper jeg for nu, men gå med bevidstheden omkring Valkyrias eksistens i verden og i dig, så du kan få lov til at møde de aspekter og de egenskaber, som Valkyria kommer med, ved at læne dig ind i inspiration i den støtte og det væsen, som hun kommer med og viser os her i dag. Fortsat rigtig god dag, og vi ses igen i morgen til endnu en låge, endnu et kort med endnu en strålende bevidsthed, som hjælper, støtter og inspirerer os her i juletiden. Ha' det rigtig godt så længe.